Godmorgen, drenge og piger. Jeg vil snakke om et utroligt skønt hotel. Hotel Nordsjælland! Det ligger helt ud selvfølgelig. Centralt i byen. Tæt på Frederiksborg Slot. Og stationen. Så hvis man har lyst til at tage toget til København for eksempel, så kan man det. S-toget kører hver 10. minut. Og hvis man har lyst til at se en skøn natur i Gribskov og Halsnæs, kan man tage lokalbanen. Og vi har også en utrolig god restaurant, som hedder Amon. Og det har vi en urtehave, hvor vi har frugt og grønt og grøntsager. Vi har alt, og urter har vi også. Vi har urter til dig nemlig. Hej, dagens menu består af passeret skovdue med rødfrugter, persille og rødbeder, jordskokker med sovs, som består af væsken fra rødfrugterne og skovduen, blandt andet med noget jævning. Og desserten står på pæretart med creme. Vi sætter en brasering. Du kan brasere på to måder. I en gryde på komfur, eller hvor du nu er, med lidt væske i på kødet. Og ellers skal du gøre det i ovnen med lige først fad med væske og så lidt kød. Når du braserer, det tager længere tid end at stege kødet, men det giver en meget kraftfuld smag, og kødet bliver rigtig mørt. Og du kan udnytte væsken bagefter til at lave sovs af, for eksempel. Brasering, det er en kombinationsmetode. Du først steger du faktisk kødet, og bagefter så damper du det. For eksempel smag til kødet, og det er det fedt, der er i selve kødet, der giver smagen. Fedt giver også energi til kroppen og med til smørløbene. Det er kroppens byggesten. Man kan ikke undvære fedt, men man skal heller ikke have for meget. Og så skal man have den rigtige sammensætning. Når man tænker på fedt, så tænker man på kolesteroler, som ikke er særlig godt for helbredet. Fedtstoffer findes i 3 forskellige former, nemlig triglycerider, fosfolipider og steroler, som er de biokemiske navne for fedtstoffer. Det ligner lidt triglycerider, men i stedet for en af de yderste fedtsyrer, er der påhæftet en fosfatgruppe samt en base, som giver molekylet nogle særlige egenskaber. Det består af en glycerolmolekyle og 3 fedtsyrer. Glycerol er skelettet i triglyceridmolekylet, former nærmest som et E. Og til hver ben i E'et, der er så hæftet en fedtsyre, som har forskellige længde og opbygning. Voksagtige fedtstoffer, der udover kolesterol, som det mest kendte, omfatter visse hormoner samt forstadier i D-vitamin. Kolesterol findes navnligt i kød, æg, mælk og smør. Jeg vil snakke om hygiejne. Det er meget vigtigt at holde råvarerne adskilt, f.eks. kylling og grøntsager. Man skal vaske hænderne grundigt med sæbe før og efter håndtering. Og bruge separat skærbræt. Skærbræt og kniv skoldes efter brug. Man må ikke skylle kylling i håndvasken før tilberedning. Så spredes bakterierne nemt til borde, overflader, tøj, køkkengenstande gennem vanddråber og strint.